Vi har tre kerneværdier, som vi lægger vægt på, udtrykt med ordene tro, liv og fællesskab. Troen handler om den personlige relation til Jesus Kristus. Vi danner fællesskaber, kirker af mennesker, der tror, og derfor kan man blive optaget som medlem i vores menigheder på den personlige bekendelse af Jesus Kristus som frelser og som herre. Men alle er naturligvis velkommen til at komme forbi vores kirker og på den måde også få en fornemmelse af, hvordan troen udleves hos os. Liv er et andet kerneord, som har fulgt os. Vi har op gennem historien haft formuleringen livet over læren, som senere er blevet omformuleret til livet før læren. Det handler ganske enkelt om, at for de allerfleste mennesker, som begynder at søge efter Gud, så er det sådan, at det begynder ikke med en stor forståelse af dogmatikken, af teologien. Nej, det begynder med et møde med Gud, en livserfaring. Og først når den livserfaring, den er der, så kommer efterfølgende oplæringen i discipleskab og forståelsen af den kristne troslære. Det betyder, at i vores menigheder så anerkender vi, at vi er forskellige steder, og alle er ikke kommet lige langt i forståelsen af den kristne lære. Men det vi lægger vægt på, det er livet med Kristus. Vi vil gerne se livet i Kristus hos hinanden som det allervæsentligste. Så har vi vores tredje kerneværdi, som vi kalder fællesskab, og vi er jo kendt for at være det kirkesamfund, der har defineret os med formuleringen Guds børns enhed, der har fulgt os helt siden 1888. Den formulering er et udtryk for, at Guds børn, det vil sige alle dem, der tror på Jesus Kristus, er forskellige og har forskellige opfattelser, men alligevel kan være en enhed, et fællesskab og danne menighed sammen. Også selvom vi ikke er enige om alt, så længe vi er enige om det centrale, nemlig at Jesus Kristus er vores frelser og vores herre. Det kommer helt konkret til udtryk i, at vi har en formulering, der hedder, at der er samvittighedsfrihed med hensyn til dåbens form og tidspunkt. En gudstjeneste hos os, den vil typisk være præget af, at man synger både de gamle salmer, som er fælles arvegods for alle kirkelige traditioner, og nye lovsange, som måske er skrevet for ganske kort tid siden. Man vil også opleve, at gudstjenesten har ikke så fast et ritual, så der er variation fra søndag til søndag, og ud over præsten, så er der ofte andre, der medvirker med en fortælling om, hvad de har oplevet i deres tro og i deres liv med Gud. Vi er involveret i mission ud over verden, en mission, der kommer til udtryk i, at vi både er diakonalt engageret, men også ønsker at dele evangeliet om Kristus med medmennesker rundt omkring på kloden. Her fra Danmark så driver vi mission i Ghana, i Afrika, i Thailand og Myanmar ude i Asien, i Rumænien, i Østeuropa og på Grønland. Vi har også en international kirkefamilie af kirker rundt omkring i verden, der ligner os, og vi mødes med den her kirkefamilie i det, der hedder IFEC, som er et udtryk for ordene Den Internationale Føderation af Frie Evangeliske Kirker. Hjemme i Danmark så glæder vi os rigtig meget over at have fællesskab med andre kristne kirker, og derfor er vi også en del af Danske Kirkers Råd, og glæder os over den mangfoldighed, som kommer til udtryk netop der. Har du lyst til at vide mere om Evangelisk Frikirke Danmark, så er du velkommen til at besøge vores hjemmeside, og du er også meget velkommen til at møde op i en hvilken som helst af de kirker, som er en del af vores fællesskab. Jeg håber, vi ses.